Demani. Comme une sixpence. Hvis ministeren om på tur med dem, de kalder 59. Lige en fredag formiddag med farfar ud og sejl. Pisses kinder stormer, så vi kommer op og stejl. Farfar siger, det går hurtigt, det kan passe endnu en fejl. Skibet hælder Big Stock, flyder som en prop. Hvis du hælder pop og den, så får den sig et chok. Først får den motor stop, og så skal den i dokker. Så står alle damer stille ud en bis til deres krop. Så det må løses. Der kommer sergeant med diesel og seriøses. Ikke hvor røg for sidste spand, så der må høses. Så vi skal komme ind til land, for lasten den er fyldt med rim af money man, ja. Vi ser flammer, stok der brænder. Folk der render, fyr og grænder. Skibe strander, skibe strander. Ender op på en bølgetop. We may just whip over to England, over to America, do a couple of shows, bit of TV, back over to Denmark, launch the band, then we're away. Yeah. Yeah? Sure. Fascinating. Right. Yeah, right. Take me to war! Facebook, de er godt og far.